Halløj, og velkommen til denne uges One Take. Det er første gang, du har været så stille i en intro. Jeg blev helt overrasket over, at jeg fik lov til at... Jamen, jeg bliver fanget off guard. Kører vi nu? Ja, ja, den kører. For helvede! Siden går, kameraet går, det hele går. Jamen, det er fint. Der er jo gode spil på vej her, lille hint. Og der er der også ting, der skal snakkes om. Blandt andet noget med noget Switch og noget Netflix og lidt forskelligt. Ja. Men skal vi ikke bare gå i gang? Lad os gøre det. Jeg har en rød kuffert med. Jeg har en spilquiz med til dig. Kan vi ikke starte? Giv mig et hint. Giv dig et hint? Ja! Den her gang, fordi jeg kan se, at du nogle gange lurer på min computer. Så nej. Det er jo hinsen, der står på min telefon. Jeg kan afsløre, det skal inden vi skal til at optage. Så tror han, har fundet på en rigtig god quiz. Så siger jeg bare for sjov, at det er Half-Life 3. Så var det Half-Life 3. Det var Half-Life, som siger jeg. Ja, men det er næsten det samme. Og så nu har du fundet på en ny. Jeg har fundet på en ny. Okay, spillet kom oprindeligt i 2001. Kun til PC til at starte med. Første klub. Max Payne. Nøj. Det er faktisk meget sjovt, du siger Max Payne, fordi tak. Vi skal tale om firmaet bag lidt senere. Jeg har en rød kuffert, men den står hernede. Ja. Okay. Den her gang, der er det ikke en præmie. Der er det noget mere intimt. Oh. Nå. Lad os kaste os ud i den nyhed, du lige fortalte om. Det er Netflix, ikke meget nyhed. Ja. Det er, du ved, der, der var simpelthen, der er jo gået historie om, kan man ikke se Netflix på sin Switch? Det kan man jo ikke på nuværende tidspunkt. Mm. Og så har Netflix sagt, nej, det kan man ikke. Og så har de sådan trukket lidt tilbage igen og sagt, eller jo, eller vi arbejder lidt på det. Det skal bare, selvfølgelig skal man kunne. Hvorfor skal det ikke være der? Nej, men det er også det. Det er helt resideret. Det irriterer mig. Mit fjernsyn derhjemme, der vil jeg gerne kunne se HBO Nordic. Jeg vil egentlig hellere bare kunne se HBO, men but no! Nej. Man kan på PlayStation, så har jeg fundet ud af, at mit fjernsyn Panasonic, der har man simpelthen ikke lige gider at lave en aftale internt med dem. Sådan noget irriterer mig. Så for eksempel, hvis jeg har min Twitch med, selvfølgelig skal der kunne gå på Netflix der. Men selvfølgelig. Kom nu! Ja, kom nu bare Netflix. Kom nu bare Nintendo. Jeg ved ikke, hvem det er, der... Generelt også bare, der skal trykkes på én knap, så det er bare global Netflix. Det kan ikke være rigtigt. Der var lige sådan den der lille periode, hvor alle var sådan lidt, du kan gøre sådan, så kan du gøre sådan, så kan man få det amerikanske eller det engelske alle de eller fede film. Der er langt større udvalg. Hvorfor? Jeg bliver så træt af nogle begrænsninger. Rettigheder, det burde penge. Virkelig høre en fortid til. Penge og rettigheder, det er noget med det. Nej. Switch, det går for rygende. Anden lille ting med Switch, som er, der blev mange genudgivelser af Wii U-spil, og der har været sådan nogle, der har været sådan lidt, hvorfor gør de det? Selvfølgelig gør de det. Switchen har solgt formidabelt. Wii U'en, not so much, men der var rigtig gode spil der til Wii U'en. Spil, ja. Ingen tvivl om det. Så det er jo klart, at man tænker, prøv, de her spil er stadigvæk fucking gode. Skal vi ikke bare pushe dem ud til nu, hvor der folk rent faktisk har konsollen? Skal vi tjene penge? Jamen, skal vi prøve at tage penge? Det er en blanding af penge, men det er jo også noget, man ligesom bare ved. Det er altså et fucking godt katalog, der aldrig nogensinde kom til sin ret. Mm. Selvfølgelig skal det. Sådan. Kom nu. Videre. Ikke med Nintendo. Do it! Do it. Hvad er det, han råber ham den mærkelige? Just Kjellebog. Do it! Do it! Sådan noget i den retning. This is... Er det en anden film? Sparta? Ja, det er en anden film. Okay. Andre nyheder. Andre nyheder, og det er en af de lokale. Det er et aalborgensiske studie, Slipgate. Slipgate? Ja, tidligere Interceptor. De har jo altså, hvad alle historier maler ud om, fået et million tilskud fra THQ. Og ikke THQ, dårligt. Så sagde du før, THQ er det ikke gået ned om en år. Men det var det på et tidspunkt. Men som Phoenix-fuglen rejser sig, er de jo genopstået. Ja. Og det kan man sige det samme med Slipgate, som jo tidligere var Interceptor. De er jo så Slipgate nu, og de har haft gang i det her udmærket spil, platformspil, der hedder Red Rodgers. Og nu har de altså fået nogle penge investeret i det her spil, for at udvikle videre på det, og for at gøre det virkelig fedt, så det er vi glade for. Tillykke med det. Og vi glæder os bare til, at Red Rodgers rammer vores konsoller på et eller andet tidspunkt i en udvidet version, end den vi kender til i forvejen. Det glæder vi os til. Jeg tror faktisk godt, du vil kunne lide det. Du spurgte mig, hvad er det for et spil? Jeg kan godt lide platformen generelt. Jeg synes, der har været nogle rigtig gode oplevelser. Kæk unge dude, der render rundt. Det er sådan noget, det jeg tænker. Min favorit er stadigvæk Jak & Daxter. Lille fun fact. Ja. Ja, så kan du godt lide det, tror jeg. Okay, hvad hedder det? Videre til et spil, vi talte om sidste uge, som sidste uges store nyhed, det var det her bip fra Cyberpunk. Ja, der er rygter om nu. Er det det, E3? Det er det rygter du. Jeg håber det. Jeg kunne godt tænke mig at se noget fra det. Ja. Jeg blev faktisk lidt overrasket over, hvor lang tid siden det var. Jeg ved godt, vi snakker om det sidst, men sådan måske lige tænker over det. Hvordan er det så mange år siden, de annoncerede noget? Ja. Og det er meget vagt, som vi også snakker om, det der med, det er bare en trailer, som ser fed ud, men hvad går det egentlig ud på? Det er det der med, det er baseret på den der cyberpunk sådan et spil, brætspil? Cyberpunk 2077 ting. Ja, det hedder spil, men det er ud fra, jeg sad lige og... Nå, blev gjort klogere på det. Ja, jeg prøver sgu lige at gøre mig lidt klogere på det. Og det jeg kan være nervøs for, det er egentlig bare, hvor meget handling. Det der fordelen med Witcher, det er jo, det har hele det her kæmpe bagkatalog.
Ikke at det er en selvfølge, man kan se med Hobbiten-filmene. Det bliver ikke nødvendigvis godt, bare fordi der er en god bog og tage udgangspunkt i, eller noget historik. Men det ved jeg ikke rigtig, om der er i det her cyberpunk-univers. Nej, det ved vi ikke noget om. En af de der ting, der ligesom er med, nu lader jeg dig en lille bitte ting, det er, at det var det visuelle over substance, som man, så der var mange helt vanvittige våben med i det her spil, man kunne få. Og det må unægteligt blive en del af spillet også, men det er aldrig godt, når noget bliver overfladet frem for substans. E3, det er den både i spil, men også i livet. Det er det indre, der tæller. Den fik jeg med herfra. Ja. Det er virkelig begge to glade for. Jeg kommer ikke med til E3 i år. Gør du ikke det? Det tror jeg ikke. Nå, jeg vil til at sige... Og jeg skal sige dig hvorfor. Jeg fortæller mig... Vi er ikke blevet inviteret. Nå. E3, den her store spilmester, foregår i juni måned over i Los Angeles. Og det er altså her, at man forventer, at der får vi noget at se til Cyberpunk 2077. Det sjove er, at de gjorde nøjagtigt det samme med The Witcher. De præsenterede det bag lukkede døre derovre fra pressen først. Ja. Det viste sig jo at gå meget godt. Jeg håber. Jeg er næsten færdig med Witcher 3 nu, tror jeg. Vi gør alt, hvad vi kan for at komme til E3 og for at komme ind bag de lukkede døre og for at få prøvet det her spil. Ved du hvad? Nej. Nu skal vi videre til et spilfirma. Det andet, det var CD Projekt Red, som jo rider på en bølge af succes med alle deres gode udgivelser her. Ja, men, der har jo været lidt fnider, vil jeg så sige, men okay. Ja, fnider. Det er jo et godt stikord til det næste. Tak. Det er jo, hvad hedder det, et andet spilfirma, som jeg egentlig har ret kært. Det er blandt andet dem, der laver Heavy Rain, og dem, der står bag Detroit. Det kommende. Der er sgu skandaler derovre. Der. Hvad er problemet? Jamen, det er simpelthen ham. Nu kigger jeg ned, fordi jeg skal prøve at se, om jeg kan sige hans navn. Det er General Manager. Vil du sige det der? Det er på fransk. William Jupin de Fondumière. Og det er fordi, du hedder Mark Lefebvre. Der er ikke mange, der ved det, men du er jo fransk mand. Guing, guing, guing. Nå, men hvad skete? Hvad han lavede? Han været lidt for fransk i det? De synes sgu, han er lidt ubehagelig. Nå. Derinde. Og der er flere, der har sagt op undervejs. Der er flere, der ikke vil udtale sig om Quantic Dream her, som er spilfirmaet. Og der er noget, der tyder på, at han går lidt over stregen. Blandt andet i forhold til det modsatte køn. Nej, er vi ude i sådan noget også? Ja. Og det, og det er bare, og det tyder lidt på måske, at hele det her MeToo-ting, det er sådan for alvor rammer. Man kan sige, at det er positivt, at der bliver kastet lys på det, så man kan få det op. Men for helvede, altså det er da godt nok utroligt, som det bliver ved. Ja, men det er jo egentlig bare, synes jeg, det er ærgerligt. Det er lidt, det kan også være, det er naivt af mig at sidde og sige, at det er utroligt. Men jeg bliver sgu nærmest jamen det var da ikke pisse. Jamen det er også bare fordi, at det her spilfirma her, som jeg jo egentlig har ret kært, at det går altså lidt i stykker, hvis de gode folk, de skriver. Og sådan kunne det godt tyde på, at det er lidt det, der sker, fordi rigtig mange mennesker er stoppet derinde. Og det som... Det er altid noget lort. Det er noget lort. Og det som, det som er sådan lidt for roligt, det er ham, den øverste ham, som du ved, er din Hideo Kojima, som David Cage hedder han. Ham her, som er, han er faktisk den øverste leder af Quantic Dream. Ja, ja. Og han er sådan uforstående overfor, det er jo ikke ham, der har gjort det. Nej. Men det er David Cage, der ligesom er manden. Det er ham, der får de, eller det går vi ud fra, det er ham, der får de gode idéer, det er ham, der laver de her fede spil, eller ham, der i hvert fald er... Primusmotor. Ja, præcis. Okay. Så det er jo lidt ærgerligt, at det måske nedenunder ham, så smuldrer det lige nu. Åh nej, jeg håber ikke, det kommer til at gå over Detroit Become Human. Det kommer først i 2019 nu så. Jo, det gør det nok. Til gengæld, jeg vil gerne bytte, hvis Ghost of Tsushima måske kom tidligere så. Okay. Så er du lige glad? Det er faktisk E3. Hold kæft, jeg håber, de viser et eller andet. Ej, men for helvede. Noget gameplay, hvor man sådan tænker, det er løgn. Det er ligesom Tenchu, bare bedre. Du glæder dig bare til ham her. Tja! Ja, det gør jeg også. Det er den 26. Ja, det er den. Det ser godt ud. Alle, der har spillet det, det er jo Dragon Ball FighterZ, eller Dragon Ball FighterZ Z. Jeg er stadig lidt i tvivl om, man skal udtale det, faktisk. Ja, FighterZ. Det er også lige meget. Faktum er bare, at det er lige på trapperne. Jeg håber, det bliver godt. Knald på fighting-spil. Okay, hvad hedder det? Lad os komme videre fra en lidt uheldig episode hos Quantic Dream til en anden historie, der faktisk handler om... Det er en undersøgelse, som det er offentliggjort med et øjeblik. Den har de lavet for at ligesom finde ud af, hvor meget computerspil bliver der egentlig spillet. Der bliver spillet rigtig meget. 96% af alle sådan unge mænd, jeg tror det var mellem 13 og 19, de spiller computerspil. Nå. Og det var mellem 13 og 19 år. Og det tal er selvfølgelig mega højt. Mm-hmm. 49% af de her unge mænd, de spiller altså dagligt. Det er vildt nok udviklingen egentlig, når man tænker på, hvordan... Det bliver jo hele tiden, for hver dag, der går, bliver det jo større og større,
at hvordan der, de var jo kun for de rige berømte de første år, eller sådan ekstremt nørdede. Hvad sidder du og laver? Spiller på en datamat? Det er rigtige gamer. Hvad er det til dig? Datamat. Mm. Brænd den! Men nu har det jo... Men det er også det der med, alle spiller. Man spiller jo mange ting. Hvis du bare sidder og spiller et eller andet random lille spil på din telefon, så spiller du. Mm. Men ja, præcis. Men 96% det er selvfølgelig meget. Over ved pigerne, der er det 70%. Det er også meget. Der er så ikke så mange, der spiller det på daglig basis. En ting ved den her undersøgelse og den her historie, jeg lige fik læst mig til... Hvad var din første spilledatamat egentlig? For alvor var det jo en NES. Nintendo Entertainment System. Hvad hedder det? Nå, skal jeg afbryde mig lige? Jeg læste den her artikel her, og så jeg bare lige, at en ting, der faktisk er meget sjovt at tænke på, det er, at vi tit taler om det her begreb her, der er second screen, når man sidder og ser noget på fjernsynet. Så sidder man tit med sin mobiltelefon, det gør man også, når man hører musik og alt muligt andet. Ja. Det, den underholdningsplatform, hvor man rent faktisk gør det mindst, det er jo, når man spiller. Og det betyder vel også bare, at man fordyber sig meget mere i et spil, end man for eksempel gør i en film. Ja, det kan da godt være tendens til, ja. Du kan ikke på samme måde. Du kan jo af god grund ikke spille, hvis du ikke ser, hvad du laver. Nej. Jeg vil blive mig selv ind. Jeg kunne godt tage dig ud i tækken uden at kigge dog, men det er også lige meget. Det er, sådan, det er jo det der klassiske spil, hvor man bare trykker på en knap, og hvis man ligesom låser den anden spiller over i en låst position, så er der ikke noget at gøre. Og det er det, Mark gør, når han spiller. Så bare skinben. What? Lennart, gider du sige noget? Det er ligesom, det, kan I huske, der var sådan en OL-spil på et tidspunkt. Det handlede bare om at gøre sådan her. Så kunne man hoppe til sidst. Nå. Men det er meget sjovt. Meget vild undersøgelse. Du ved, nu sidder vi selvfølgelig og laver et eller andet med spil, men det viser jo også bare, at ja, okay, der er mange spillere. Men det er dejligt, det er positivt. Det er dejligt. Ved du hvad, så har vi også næste historie, der er, at vi har tidligere fortalt om, hvad kommer der ind til Microsoft og Xbox? Der er også nogle af jer, der har skrevet, jamen hvor mange, hvad er der ikke noget eksklusivt derovre? Nu er der blevet... Der er blevet lækket noget. Ja, der er blevet lækket noget på Reddit. Ja, og det er sådan en tilsyneladende en liste over, hvad vi kan glæde os til. Og nogle af de ting, som der blev skrevet, det var Perfect Dark, og der kom et nyt spil i det. Ja. Der kommer selvfølgelig et eller andet nyt Halo spin-off, selvfølgelig gør der det. Hvem giver sig for? Ja, men det som netop er gennemgående for den liste, jeg sad lige og skimtede den, ikke? Det er, at det er rigtig meget, man kender. Jeg tror, det er Microsoft Xbox mangler, det er noget, man ikke kender. De mangler jo en ny stærk IP. De mangler en stærk IP, som tiltaler. Det kunne i hvert fald være fedt, hvis der kom et stærk IP, som tror jeg skal være noget singleplayer orienteret. Mm. Fordi det føler jeg ret meget mangler. Ja. Et du ved sådan et eller andet. Stærk singleplayer spil. Ja. Ja. Men i generelt, jeg hader når ting er eksklusive. Det irriterer mig lige nu, at det jeg bruger mest en PlayStation i de her dage. Men det er måske også bare fordi, at spillene ligesom er mere dem, jeg spiller, og nogle gange er det så eksklusive, men det kan næsten bare ærge mig. Det irriterer mig. Ja. Vi er tilbage ved det der med Netflix som med begrænsninger. Lad nu være! Men hvad tror du, hvis Xbox skulle komme ud med den? Du tror, den stærk singleplayer-spil, det er det, de mangler over på deres platform? Hvis de knækker koden til det perfekte Ninja Turtles-spil, hvor man er i en kæmpe open world, der er et RPG-element, noget stealth, der fungerer. Hvad skete der med single humor? Hvad skete der med singleplayer historiespillet drømmen? Det er da den. Er det den? Ja. Verden? No. Ja. Hvorfor skal det ikke være sådan et Uncharted? En turtle, der løber rundt. Det kunne det også godt være. Okay. Det kunne det også godt være. På et eventyr. Men ikke en, de er brødre. Brødre? Ja, det er ikke godt, når de er adskilt. Det er altid blevet været dårlig stemning. Så Rafael, han har været rigtig sur, og Leonardo var sådan lidt, jeg har mistet mine lederevner. Ja. Og så vælger han at gå. Sammen. Det er måske... Hold da kæft. Ligesom i Gears of War, hvor man ligesom kunne skiftes med... Couch Co-op, som de har fået et navn nu. Yeah. Så man kunne sidde og spille sammen. Hvis du ikke gør det, så er det bare computeren, der styrer. Du vælger selv, hvem du vil være af de her fire. Men du kommer over. Yeah. Lennart kommer vi over. Vi vil spille sammen. Vi kan spille fire. Så kan man spille fire, så deler du skærmen op i fire, og så er du egentlig bare... Nej, hold da kæft, fem, hvor kunne det være fedt. Det kunne jo være fantastisk. Yeah. Okay. Jeg synes, alt det, du siger, kunne være fantastisk. Der skal være sådan noget humor, fordi det er der helt klart i det univers. Men det skulle laves... Men der er en rotte, der kan snakke ind i det. Du er en skildpadde, der er ninja. Jamen for helvede, der er sgu en masse af humor. Men jeg synes bare, det er så seje. Altså, der må jeg bare sige, at jeg synes, at det er fedt med en rigtig karakter, som for eksempel Nathan Drake, hvor man tænker, jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke lave det her mere, hvis det... Det snakker om din skildpadde. Jamen, hvad fanden er det, der foregår? Det er jo ikke et rigtig godt eventyr at spille med en skildpadde, der løber rundt. En ninja turtle, der ikke er fed.
Jamen, Jo, men det er bare noget andet, du snakker om. Det er ikke det her eventyrspil som Last of Us og Uncharted og sådan noget. Det synes jeg, at Xbox mangler. Det er det, de mangler. De mangler et virkelig stærkt eventyr, som vi på en eller anden måde kan forholde os til at identificere os med. Det kan man sgu ikke med en tøl. Nå, jeg er ligesom Rafael. Nej, jeg er sgu dig. Du har da samme vrede lige nu. Ja. Det er hul, du. Det er hul. Nå, okay. Hvad hedder det? Men så det... Det vil jeg, jeg serverer. Løsning for alt dig, det er jo noget med en turtle. Nej, det er ikke, men det er det lige i det tilfælde, hvis vi skal redde Microsoft nu, inden så det firma går ned når man hjem. Ja, jeg er en millimeter for at ringe til Bill Gates og sige, tag nu lige noget styring her. Prøv at høre, kig lige på, jeg ved ikke om du kender dem, kig på de der fire skilte, der går rundt. Der er også en rotte, der er også en kvinde, der er det hele, der er alt, hvad du kan ønske dig, Bill. Videre. Videre. Okay, hvad synes I, at Xbox skal komme op med? Hvad er det, de mangler for ligesom at have et eksklusivt spil, som omvender os? Jeg må så sige, at jeg spiller PUBG over lige nu, fordi den har de lige nu, ikke? Ja. Men det er stadigvæk... Ja. Okay. Okay, brug og kommentar. Okay. Først og fremmest, vi skal nemlig snakke mere om Turtles lige om et øjeblik, ja. Men så er der altså Undale. Jeg skal have en quiz. Stik mig lige... Du fik den der før, ikke? Jo. Og det var noget med, at spillet kom i 2001, det kom til PC. Du spiller som en soldat for Office of Secret Actions. Din soldat er for det, den organisation. Det ringer ikke nogen klokke. Godt nok. Pis. Activision er... Siphon Filter. Nej. Activision er publisher. Det er ikke firmaet, der laver spillet, men publisher. Okay, nu skal vi til brugerkommentar. Og Undale 1, han skriver... Hvis nu vi tager... Red. Nej, hvis vi taler Cyberpunk. Command & Conquer? Nej. Det samme. Hvad tror du det er? Du er bare sådan, du gætter bare. Det er jo ikke det sådan noget. Det er din ting. Hvor du bare sådan kaster det. Nå, det er også lige meget. Videre. Ja. Undale, han skriver over på YouTube-kanalen, hey, hvis nu vi taler Cyberpunk og genre i det hele taget, hvor fanden er vores vikingespil så henne? Et first person shooter, hvor man bare svinger et svært i stedet for at skyde. Man indtager nye kongedømmer og sådan en real-time strategy-stil. Og så brutalt til overbevisende bare slaver om, hvorfor de skal med en hjem, ikke? Hvad hedder det? Vi mangler faktisk et godt vikingespil. Det er faktisk derfor, du er med. Er der et godt vikingespil, hvor du tænker, hvor er et godt vikingespil? Lost Vikings. Sublimt. Det er ikke sådan en genre der, men det er et rigtig godt vikingespil. Jeg har jo altid håbet lidt på Assassin's Creed, at de kunne på en eller anden måde komme ind i vikingetiden. Så kan man sige, God of War tager udgangspunkt i noget nordisk mytologi og noget vikinghalløj. Ja, men det er også måske. Nå ja, men han tager jo... Ja. Du har slet ikke fuldt med, mand. Nej, men du ved, jeg tror lige så meget, det er græsk mytologi, som det er nordisk. Nej. I det nye her, søde ven. Sig det så. I det nye her, der er det med udgangspunkt i den nordiske mytologi. Okay. Ikke. I det nye. Det, der kommer. Nå, men det, der kommer. Jamen, det har jeg sgu da ikke spillet endnu. Nej, jeg siger det bare. Okay, så lad dig være med at tage kæft mig. Har du spillet det? Nej, men jeg glæder mig til at spille det. Godt. Okay, hvad hedder det? Nå, jamen, så var der jo Turtle-tingen. Ja. Sidste uge, der sagde vi, at vi havde den her Musa-modde her. Jeg tror, at kan være liggende på kontoret lige nu. Men jeg har den ikke her. Man skulle beskrive den bedste femte Turtle. Ja, den femte Turtle, som vi ligesom føler, der mangler. Mark føler, der mangler. Så du fik også lov til at vælge vinderen. Må lige prøve at se. Jeg tager den er her. Den er der. Det skal siges, der er to, der har skrevet noget, der minder uhyggeligt meget om hinanden, så vi måtte ind og lige se, hvem har egentlig skrevet det først. Ja. Fordi der er for meget et sammenfald til, det næsten kan være. Men nu i hvert fald nu har vi taget den, så vi kan se, har skrevet det først. Mm. Beskrivelsen er som følger. Jeg kunne godt have tænkt mig, at det er jo det Blaenorg. Og det som vinder. Altså hvis du lærer sådan op, jeg ser, om lige, man kan finde den der musbrand hernede. Jeg kunne godt tænke mig en turtle med lysegrønt bånd. Men han var så lidt mørkere i huden for at kompensere for farven. God idé, for jeg sad lige og tænkte, grøn, kan man overhovedet se det så? Men det kan man selvfølgelig, fordi grøn lille fun fact i øvrigt om farven grøn, det er den, hvor vi som menneskets øje kan se flest nuancer af på et billede. Så ved du det. Våbnet er en Kusarigama. Det er sådan en lille læ, som er for enden af en kæde, så sådan en lille vægtting. Jeg synes, det lyder som noget frækt. Det er et... Ser du ikke? Ej, jeg ved ikke, hvad man siger. Virkelig. Det er et rigtig bladet våben, meget brutalt våben. Kæder, og sådan lidt af sted. Det er det, jeg mener. Alt det, der passer med det. Jeg ved ikke, om jeg vil give dig ret i det. Det er det sejeste ninja-våben i verden, men det er der i hvert fald på top 5. Og han skal hedde Sandro Botticelli, efter den italienske maler fra renaissancen. Bare lige for at holde mig i temaet. Jeg synes, det er missionen er fuldført. Det er en fed beskrivelse. Ham kunne jeg godt tænke mig Sandro. At se. Sandro. Ham vil du Botticelli med læer og kæder.
Hashtag sponsoreret fra SteelSeries, du får det her... Hashtag godt fundet på. Hashtag godt fundet på. Tillykke med det, Blender. Du får den her musemotte her, som kan lyse fra SteelSeries. Okay. Hvad hedder det? Sidste hint. Ja. Men der var jo ikke mange gode bud på de her turtles her. Du var sådan lidt i tvivl. Jamen, der var mange fine bud. Der var alt fra noget med pizzaskærer til en skarp violin. Og, ja, der var alle mulige ting i spil. Okay. Det er... Altså først og fremmest var det kun til PC. Ja. Så senere hen så kom det også til Linux, Mac, Xbox og PlayStation 2. Ja. Hvad skal jeg sige? Det er et... Hvem styrer man? Et eller andet... Jamen det kan jeg godt sige, men så tror jeg måske, du gætter det. Det ville være fint. Han hedder William. Jeg siger kun fornavn på. Nej, det er ikke det. Jeg sad og tænkte på, om det var Deus Ex. Nej, det var det. Du kan lige tænke lidt over det. Nej, det hedder nemlig ikke. Vi skal runde af. Der er faktisk kommet udgivelser nu. Det har været sådan en tam måned. Street Fighter 5 Arcade Edition. Det glæder mig til at få nallerne på. Fordi at, er helt begejstret for det. Han siger, det kan jeg godt forstå. Han siger jo, at det var, hvad det hele tiden burde have været. Og det er jo det, der er problemet med Street Fighter. Det er udkommet i sådan en trælskrabbet ting, hvor man tydeligvis har cateret kun til den competitive del. Mm. Og det er en skam, synes jeg. Fordi at mainstream-brugeren vil gerne have den komplette pakke. Det lærte de så. Jeg glæder mig til det der, fordi det lærte til at være en mere komplet pakke. Ja, og du ved det fra din Kampsports Pro, at han er oppe og kører over det. Jeg håber det godt. Street Fighter! Digimon Story Cyber Swift Digimon. Her, ja. Også kommet. Kirby Battle kommet til 3DS. Det er de tre udgivelser, som sådan lige var ved at nævne i den her omgang her. Røde kuffert, tiden løber for kuffert. Vil du lige have et skydespil? Jamen, det er så langt så godt. Jeg kan ikke gætte det. Kan du ikke det? Nej, jeg er helt lost på den. Okay. Man vender tilbage til et slot. For helvede også! Wolfenstein! Ja! Nej, hvor dejligt! Ja, det er godt. Det er, hvad er nu det for noget? Jamen det er fordi, jeg ved sgu godt, jeg trænger til noget kærlighed, og så tænker jeg, jeg ved da godt, at det kan... Jeg havde bare lidt håbet på, måske det er en... Mark for helvede, det er lang tid siden, vi har... Er det en fake mistletæer, det ved jeg da godt. Jeg kysser jo kun under ægte mistletæer, det ved du. Mm. Inviter mig til E3 for at tage en mistletæer med. Og så kan I se det hele på Instagram. Er vi... Der er ikke... Det er så tunge. Det er sgu ikke. Du bliver nødt til at gøre et eller andet. Du kan ikke lade mig hænge. Jeg tager den på, og jeg tænker, okay, det kunne være meget fedt med lidt kærlighed, det her program her. Det er lang tid siden, kan man sige. Før der gik det under med bromance-temaet og sådan nogle ting. Jeg synes, det er langt mellem snapsene. Nu sidder jeg her helt ydmyget. Giver mig selv hen. Nej. Okay. Sådan er det nogle gange, når man kommer ud på tynd is og udleverer sig selv. Så bliver det ikke gengæld. Yes, vi var til E3 jo. Han slår pingpong frem og så har vi en god mistel til. Tak fordi I så med. Husk at dele, like og kommentere. Og må ikke, der falder lidt af, når kameraet slukker. Jeg håber virkelig. Vi ses. Hej.